Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Gabor. Her har vi fat i en rigtig flot og smart sandal, lavet med den her hvide sol, som lige giver et sporty look. Den er lavet sort skind, og så er der lige en smart detalje med krokusskind her henover. Sandalen her rummer rigtig godt i bredden og støtter godt op på begge sider, og utrolig flot på foden. Har et godt hold med rem omkring bagremmen her, som kan reguleres med spænde. Indvendigt dejlige bløde såler, der formes efter foden, og så har den her lækre stødabsorberende bund. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.